Vi faldt sammen, og så fulgte han mig ud som en cykel. Det mindste, jeg troede, det var faktisk, at jeg kunne cykle. Jeg var skide fuld på grund af, at jeg var på de her smertestillende og spiritus. Ved I, hvad der sker med det? Det er smertestillende præparat, for eksempel Pinax. Den er helt med hovedpinespil. Hvor gammel er I to? 16. Okay, så må I godt drikke. Ja. Vi venter til om 2 år, jeg gør det. Og så skal I helst gøre det i nærheden af en voksen. I skal bare, hvis der er det hovedpine en dag, så skal I tage en hovedpinespil. Og så tage og skåle det ned med øl. Så skal I se, hvad der sker. I siger 1, 2, 3, bang! Så må der altså pisse skæve i 10 minutter tid. Så er det sådan, at alt det virker sødt og rart og nuttet. Så hvis det er, at du får en losing af en pige, så siger jeg tak for roserne. Og sådan kører den, altså med PHP skæve er det. Jeg har også prøvet det på grund af, jeg har prøvet at være med i sådan noget glædsidræt. Og stævner og sådan lidt. Der har jeg prøvet at gøre det 2 gange. Det var meget sådan en dag, og jeg lige var oppe og hente en fadbarnse af Heinekens. Det er, hvad Heineken er. Ja. Godt. Og fadbarnsen var altså lige ved så stor her. Så der drak jeg lige sådan en enkelt hurtigt. Først en 2 hovedvinspiller. Ned med øllen. 3, 2, 1, bang! Og man er altså skæv. For. Ja, hvad siger knækken? Så. Jeg er skæv lige nu. Det er derfor, han nok er så underlig. Ja. Altså, du kan godt forstå, hvad alle andre siger, men du kan ikke tage rent selv. Det er derfor, hvis der man har en kat, så gør det sammen med hende. Så kan hun holde øje med, at man ikke får det dårligt. Men så kan man bare starte en finger i halsen på en. Men hvis det er, de skal prøve noget rigtig sjovt, så skal I prøve at tage... I kan nok godt de der hashpiber, man kan købe på Vesterbro. Ja. Tag sådan en, og så lad være med at poppe hash i med tobak. Bland det. Er I klar? I kan nok godt det der helt med en kamillete. Ja. Godt. Tag, åbne sådan et brev, og så lige tage det der kan være på pegefingernegl. Og så blande det sammen med. Med tobak. Ja. Så smager det meget af kamillete. Så kommer man med nærmest til at ryge kamillete af det. Det smager meget godt. Jeg har en hashpibe, jeg gør det måske en gang om året. Jeg har en kammerat, hver eneste gang jeg ser en arm på en patch i hånden. Altså bare. Jeg kan godt love jer for, det er altså ikke bare lige hen over fingerspidsen. Det er helt her. Dask! Jeg er på grund af, hvis han begynder at ryge hash, så får jeg selvmordstanker. Jeg drikker bare mig selv, hvis det er, de kommer tættere på. Sidste gang jeg gjorde det, der er jeg lige gået en time med tin. Må jeg låne din knibbel bare 2 sekunder? Så kan jeg kan snige mig ind bagfra i ham. Jeg er en af hans venner. Hvad fanden vil du bruge min knibbel til? Så jeg slår mig ud med? Hvad fanden tror du ellers? Han har en knibbel på hånden. Det er sgu da derfra, jeg vil slå ham ud. Jeg vil slå ham først over nallerne og bagefter i nakken, når han går ud som lys. Hvad er det, hvor man skal slå? Ja, tak. Dash! Og så kunne jeg bare prikke ham bagover, så tog jeg ham bare med ned. Nu er han på P-afdelingen nu. Bare for en sikkerheds skyld. Altså, de skulle lige lave en hurtig psykiatri-test der. Ja. Nå, der skal bare weekendsforbruger, og det er bare gået lidt galt. Så jeg tror sgu bare, at vi sender ham over til overvågning. Og så på den åbne P-afdeling. Hvad? Det var på den åbne P-afdeling. Der findes 2 P-afdelinger. P, der er lukket, og P, der er åbent. Så hvis det er, at du havner inde på den lukkede, så har du lavet sådan noget som at lave dem over på hinanden, på grund af, at du er syg i hovedet. Og du bare griner, og nu skal selvfølgelig af alt, hvad der sker om dig. Du vinder bare. Hvis det er, at I har set de der sammenfilm med de der småpsykopater der. Har I ikke set, at de altid har sådan åbne øjne? Jo. Sådan noget. Det er... ja, sådan nogle psykopater, det er sådan nogle psykopater, de så også her i virkeligheden.
Hvor Lars? Er det? Nej, det er ikke Lars, men det er William. Det er ikke noget med, at det er den 7. i dag. Jo. Jo, så skal jeg til fødselsdag i morgen. Mine krykker. Jeg er syg med fra mit arbejde. Hvad har du lavet? Jeg har forstået helt højre knæ. Ved at løbe. Hvis stadig går tilbage til den fredag, hvor alle 9. og 10. klasser, så de har sidste skoledag. Ja, det var der, det gik galt. Men en simpel rutineløbtur. Jeg har løbet ruten hundredvis af gange. 100.000 gange, men der gik det galt. Der kom en modgående cyklist i den forkerte side af vejen. Med høj hastighed. Så kommer ens ben. Mit ben, det stak den der vej. Lige over dig. Ja, det kan alder, kan jeg sige. Det vil jeg godt. Ja, jeg har I set. Så er I ved, der blev Odenses kønneste pige. Det er en af mine forældres venners datter. Der er også nummer 2. Jeg kender nummer 1 og nummer 2. Det er på grund af, at tit også derfor at lære piger, jeg ved ikke hvorfor. Men det gør de tit også. Der er det i pigerne, der kommer først. Jeg ved sgu ikke hvorfor. Jeg har også et kæmpe stort netværk inden for det område. Og venner, der er døtre og lærer sønner. Det er min største en netværk, men jeg har så også rigtig stort netværk inden for venner bekendte, der lever i andre dele af byen. Jeg har prøvet at lave hvert. Jeg skal ikke ønske dig at prøve halvdelen af det, jeg har prøvet. Har du prøvet meget? Ja, jeg har sprækket stort tog med åben brud. Noget af det. De har 2 ribben. Med baseballbat. I hver side. Baseballbat? Ja. Jeg har fået både 4 ribben. For satan. Jeg gik rundt med en forvokset forbinding rundt om min ribben i en måned. Det er sgu ikke rart. Ja, det er ikke for det, at du skal spise smørsten hele tiden. Og det hjælper der ikke at skid. Smerten tager bare til bagefter. Ved du, hvordan en smørsten virker? Den går ind og nærmest slukker af for smertes. Den går ind og laver så meget smerte, så det altid bliver sænket. Ja. Det er den måde, det virker, for at klare det så kort som muligt. Men der er altså også visse problemer med det. Det er, når det så ikke virker inden længere, så kommer smerten jo i fuld gang igen. Nærmest lidt ligesom hvis det er, at I har fået til at sove. Har fået det? Er du så på smertestillende nu? Ja. Jeg skal hjem med en anden sidste i dag. Jeg spiser sådan noget cirka 4 om dagen. Hvad hedder det, du tager? Peanut smoothie. I dobbelt så stærk. Jeg købte den ved ørnen. Men jeg skal have en recept, for at jeg kan få den. Men det er så stærkt protein, så pine. Altså en almindelig pine sker der ikke så meget ved. Den tager 1 eller 2 af. Når man har hovedpine. Det smager bare dårligt. Så hvis det er, at du går ind og begynder at tage 10 eller 20 af dem, begynder man med det dårligt. Og så en, jeg kender en, der hedder hed procent. Ja. Man får måske overdosis af hovedpinepiller. Døden. Hvis det er, at man tager sådan noget som
Fint, ikke?